Nana, du har lige vundet Jysk Mesterskab i Grand Prix. Kan du fortælle lidt om, hvordan Satsmo han har gået her i weekenden? Jeg synes, Satsmo har gået to vildt fine ture. 77 i går i Grand Prix'en, helt fejlfrit. I dag en enkelt fejl i turene. Men ellers så fint, og jeg er virkelig tilfreds med ham. Og selv efter ikke at have kendt ham ret lang tid, så synes jeg virkelig, det fungerer godt. Hvad er planerne med ham i fremtiden? Jeg skal ud og ride lidt internationalt nu her næste år, og så håber jeg på også, at han kan sagtens være med i spil også til næste sommer. Spændende. Ja. Stort tillykke. Tak.